vi ikke kunne krydse den her flod på noget tidspunkt, fordi den er så voldsom. Vi skal over floden. Over vandet. Og der skal vi svømme. Der er ikke nogen, der har gået det her stykke og gået ind over her. De første par dage skal vi fra, i hvert fald herfra og ned i dalen. Hele det der bælte herinde, det er uberørt. Det her, det er motherfucker Bjørneland. Okay? Der er 37 km fra start til slut i fugleflugt. Altså, vores primære udfordringer, det er vejret. Og så er der hele bjørnen, der bare ligger i baghovedet. Det var vandflyveren, det var Willy. Vi har sat af ved Windy Lake. I dag er det den 6. 8. 2017. Og den her følelse af at blive droppet herude i vildmarken, det er det hårde drug. Hvis man ser nogen sten, der ruller eller noget, så råber jeg bare sten højt, ikke andet. Hey Johan, der kommer muligvis en stor sten fra venstre. Hvor var sten? Start den op. Jeg tror det her... Der er ingen udvej. Det er det, du må ind i. 10,5 kilometer på 9 timer og 20 minutter. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Vi er færdige. Fuldstændig. Jeg vil lige fucking vågne her. Og alt er bare fucking godt. Fuldstændig våde bukser, våde sko, våd Christian, våd alting. Jeg har på fornemmelsen, at det bliver en hård dag. Det er ikke særlig langt. Men jeg tror, det bliver fint hårdt. Jeg vil gerne ned og håbe på noget opklaring aften. Bål. Hvis det er muligt. Og så få tørre noget tøj. Vi kan ikke tage noget tørt tøj på i dag. Trods det er hammerne hårdt, så kan vi gå og spise dem her. Det er alle de her bær. Salmon berries. Salmon berries. Gå med ansigtet op mod strømmen. Hammerhård start. Det, der har gjort det dobbelt hårdt, det har været vådt regn. Godmorgen. Vi skal op med den opstigning der. Vi har haft bål og fået vores tøj til at blive fugtigt i stedet for plastvådt.
Vi har været meget mere våde end det her. Det er det hurtigste, vi har gået. Primært er det ret kritisk område, fordi det blæser ind fra gletsjerområdet. Det er gletsjervind. Og udover det, så er vi hamrende drivvåde. Helt ind til undertøjet. Vi bliver nødt til at finde lag og få teltene op inden for de næste 2 timer. Vi må hellere søge ned der i læ. Det har stået på sådan der, jeg tror i 2-3 dage. Og jeg mener, alt vores tøj er vådt. Men det er fedt, der er jo kun 5 dage nu. Så det er super. Jeg har aldrig i mit liv prøvet noget lignende. Det er godt. Det er for sindssygt. Det kan hjælpe mig det lidt. her det er fucked up. Ja. Jeg vågnede med sådan en pøl vand inde i teltet. Jeg har bare ligget og skubbet rundt hele natten, og jeg har overhovedet ikke fået sovet. Jeg tænker på, hvordan vi skal krydse den der flod. Dagen i dag har været ufattelig hård. Vanvittigt hård. Vi har bare tonset afsted her, hvor vi er ankommet til en sump, er vi blevet nødt til at give op. Slå bremserne i. Finde ud af, hvad der skal ske. Og jeg skulle bare prøve at være lidt tør og lidt varm. Jeg har noget at spise, før jeg kan tænke mig om. Vi skulle have været oppe på den bakke der. Vi brugte hele dagen på at finde sted til at komme over. Vi har 4 dage til at nå frem, og det virker lidt usandsynligt. Vi skal over floden i morgen. Vi har gået og boostet os selv her til morgen. Nu skal vi over den her flod. Det er simpelthen dagens udfordring nummer 1. Og vi ikke kunne krydse den her flod på noget tidspunkt, fordi den er så voldsom. Er vi sikre på, at der er reb nok? Prøv så også, vi skal lidt længere ud. Slæk. Kom så. Du har alt rebet, Christian. Jeg har Du har alt rebet. Kom så. Han er der. Ideen er at få mandskabet svømmet over, og så få rygsækken over og tørt tøj på og videre. Tidspresset, men det her det giver god energi. Vi er i gang med nu, det er at klatre på en lodret klippevæg. Ja. Wow! Vi skal væk nu. Horn! Ikke mere. Fuck. Videre, og det skal bare gå hurtigt. Ja, det er sygt det der. Godt, drenge. Sådan. Stærkt. Godt håndteret. Vi har lige haft et møde. Alt det vi frygtede med en mor med 2 unger. Vi prøvede bare at trække stille og roligt bagud. De kom direkte imod os. Og vi gjorde alt det rigtige. Vi dannede front. Den kom ud, bjørnen. Moren rejste sig og kiggede. Vi sendte et par byer af bjørnespray ud.
direkte i hovedet på den, som så ud til at hjælpe. Den rejste op og ligesom kunne dufte. Men fuck, vi går for at trække væk. For ligesom at sige, vi står ikke vores grund. Vi prøver ikke ligesom at forsvare et territorie. Vi markerer bare vores personlighed og går videre, mens vi råber og laver lyd med klokker og siger, at vi er på vej væk. Vi er ikke interesserede. Yes, man. Så er det bare det ene ben foran det andet. Lige præcis. Vi er kommet fri af den der ubegribelige, sindssyge, vanvittige, hensynsløse natur, som vi har gået i. Så er vi kommet op i det her, hvor vi kan rykke nogle kilometer, og det er den 10. dag, at vi kan endda se lyset. Vi kan se, at vi eventuelt kan nå det. Jeg tror, til dags dato har det været den vildeste dag i mit friluftsliv overhovedet. Så regnen stoppede. Pisse lækkert. Men så kommer myggene. Så kan vi fandme se den. Yes! Fedt, mander! Jeg sidder bare for varme. Det er en flot udsigt. Jeg skriver dagens rapport ned. Det her for mig, det er det fedeste. Sidde her. Alt er godt. Og en fantastisk udsigt. Og en god marker, teltmarker. Ja, lige måde. Det er toppen. Ja. Mumien. Mumien, jeg skal have varme nu. Jeg har kolde fødder. Jeg er færdig, mand. Vi har ikke mere energi. Det er virkelig vildt. Og jeg plejer at være tjekket, men prøv lige at tjekke det der. Totalt træt. Vi giver os 100% hver dag. Går i, hvad er vi gået? 10-15 timer eller sådan noget der. Prøv lige at se her. Jeg er ikke ristet. Lost my money playing poker, so I have to leave town, but I ain't return back. Live that old life no more. So rock me mama like a wagon. Godmorgen. Rock me mama Det er 7. anywhere you feel. Jeg synes, Kodiak har virkelig vist, at vores vilje at gå på mod har vist, at der altid er en vej ud. Lever i Neverland, svøbt i cellofan. Bruger dagen til at flytte på et andet plan. Skabte frekvens, instrumental, genial. Jo, et fucking hovedspring fra altan.